Men det der, jeg sendte dig til link der, det er det godt nok let at lave sådan noget i den stil. Det, altså jeg er lidt overrasket over det. Der er cirka en uges arbejde i det der kunstnerværk. Jeg synes, det kan ret meget. Det er satisfaction. Det er nemlig sådan noget